Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave et genbrugshaul, fordi det er en video, der er meget populær på min kanal. Så jeg tænkte sådan, at nu vil jeg lave en til, og jeg håber selvfølgelig, at I vil nyde den her video. Så jeg synes lige bare, vi skal tage. Så tænker vi starter sådan med tøj. Den her trøje, den har jeg købt i en genbrug, der hedder... Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men den ligger i hvert fald i Vadum, i nærheden af Vadum. Det er en af mine yndlingsgenbrugs, eller det er i hvert fald min yndlingsgenbrug, fordi den er sindssygt god og sådan noget. Men der har jeg fået købt mig den her hvide trøje, og det skal lige siges, at der kommer try-on, så det er derfor, jeg ikke sådan viser det sådan helt så tydeligt. Bare en helt basic hvid t-shirt, fordi den sådan en manglede jeg nemlig. Og den her, den er fra et mærke, der hedder Simmerly of Sweeterland. Og det var sådan en, den har bare sådan en meget flot V-udskæring, og det er derfor, jeg faldt for den, fordi den havde sådan en flot V-udskæring, og så er det også bare en hvid t-shirt og sådan noget, og den er ret stor sådan i størrelsen, men det, sådan, det gør mig ikke rigtig noget, fordi jeg putter den jo i bukserne. Men ja, det er i hvert fald bare en t-shirt, og så den sådan lidt high-low hernede, hvis I kan se det. Hvis den er sådan lidt længere hernede, så ja. Den er jeg sindssygt glad for, og den her, den tror jeg kommer af med, sådan 20-25 kroner. Så ja, den er sindssygt god. Den næste trøje, jeg har, det er denne her trøje, som jeg faktisk har købt i en genbrug. Den trøje, jeg har købt i en Mission Africa, den ligger lidt tæt på mig. Det er den her trøje, hvor den har sådan det her logo her. Jeg kan ikke lige huske, hvad den her trøje hedder. Det er i hvert fald et populært mærke, sagde min far. Fordi han sagde sådan, at det her mærke, det, sådan, det var ret populært, da han var sådan var dreng, eller hvad man siger. Så ja, jeg tænkte sådan, den vil jeg gerne købe, fordi det der mærke, det var meget pænt, og så er det bare sådan en langærmet trøje, og så den sådan mørkeblå, og så er den egentlig bare mega fin, og sådan, ja, den er måske sådan lidt for lille til mig, fordi at den er meget sådan lille størrelse. Den er altså 146, og hvis den bare var lidt større, så ville den være perfekt. Men ja, den er jeg i hvert fald glad for at bruge, og så går den sådan, ærmerne, de går ikke sådan helt ned til, til håndledet her, så man kan sådan lige se ens ur, eller man, hvis man har et armbånd på, så kan man også lige se det. Så den er jeg mega glad for, og jeg tror, jeg kom af med, hvad, 20 kroner eller sådan for den her, og den er jeg rigtig glad for. Den sidste trøje, jeg har med, det var også en, jeg købte i sort. Det er nemlig den her Tommy Hilfiger trøje. Jeg købte også i sort, men den gav jeg sådan til min far, fordi den var ret stor og sådan noget, så ja, derfor viser jeg den ikke lige. Men der er den hvide her, som jeg godt kunne passe. Jeg bruger den ikke så meget, fordi at det ikke sådan, den er lidt for stor igen. Det er en størrelse small, men jeg synes, den virker sådan lidt stor. Men det er bare en hvid Tommy Hilfiger trøje, som har virkelig godt materiale, eller den har i hvert fald sådan en god kvalitet, kan man mærke. Og ja, jeg tror, jeg gav sådan 35 kroner for den her. Jeg kan ikke lige huske, hvor jeg købte den. Jeg kan ikke huske, hvor jeg købte den, men den bruger jeg ikke så tit, så jeg skal til at bruge den. Det var sådan en trøje og sådan noget. Så går vi videre til sådan, du ved, de sådan små ting, hvad man siger, sådan for eksempel sådan strømper eller sådan noget. Og der har jeg for eksempel et par strømper her. Og de her strømper, de er også fra Tommy Hilfiger, fordi dem fandt jeg i sådan en rodekasse med strømper og sådan noget. Og så fandt jeg bare de her Tommy Hilfiger, tror jeg. Jeg ved ikke, om I kan se, men der er sådan et Tommy Hilfiger mærke her. Og den bruger jeg ikke så meget, fordi de er for lille. Jeg købte dem bare, fordi der stod Tommy Hilfiger på. Det er så mærkeligt og dumt, altså. Men sådan det er jo, altså jeg kan godt passe det, men... De er bare for lille på en måde, en eller anden måde. Ja, det er i hvert fald Tommy Hilfiger, og dem skal jeg selvfølgelig have, fordi de koster kun 2 kroner. Så dem købte jeg af ingen grund, men ja, sådan. Det sidste tøjting, jeg har købt, det er et tørklæde, som jeg købte her i vinters, men det har jeg bare sådan glemt at vise jer i min genbrugshaul. Så nu viser jeg det, og det er bare sådan et tørklæde her, men jeg synes bare, det mindede om et eller andet, jeg havde set før. Et eller andet populært tørklæde, jeg havde set før. Men ja, jeg ved ikke, om det er det, men jeg synes, det virkede som et eller andet populært tørklæde. Men det er i hvert fald bare sådan et her, og det gav jeg 20 kroner for, kan jeg huske, fordi jeg synes 25 kroner, det var lidt for dyrt. Så jeg gik sådan ned og lagde det på plads, og så efter sådan 10 minutter eller sådan noget, så gik jeg det op igen. Og så var det sådan en ny dame, der var ved kassen, og så sagde hun så 25 kroner for det. Nej, undskyld, så sagde hun så 20 kroner for det, så jeg sparede 5 kroner lige på at vente 10 minutter. Så ja, jeg brugte ikke det her så meget, for jeg synes, det virkede sådan lidt for lille, eller hvad man siger. Jeg kan lige prøve det på, faktisk. Jeg synes, det virkede lidt for lille, eller sådan noget. Ej, det er faktisk okay sådan. Ej, jeg synes, det virkede lidt for lille, og så var det også bare sådan... Ja, jeg købte det kun, fordi det var populært. Okay, det var sådan tøjting og sådan noget. Nu går vi videre sådan til de der sådan små ting, jeg har fået købt, fordi at, jeg har nemlig købt pynteting. Så det vil jeg også gerne lige vise til jer. Og det første, jeg har købt, det var noget, jeg købte i en genbrug, der ligger lige over ved mig, som hedder... jeg tror, den hedder Kirkens Kors, eller sådan noget. Jeg aner det ikke. Men det er i hvert fald bare en genbrug, der ligger tæt på mig. Og der har jeg først købt sådan en lille, hvad hedder sådan noget, er det sådan en lille vase, eller sådan en beholder, hvor man ligesom kan have nogle lys eller blomster i. Og der var 50% den dag, så den her, den kostede 2,5 kroner, så det var også sindssygt billigt for sådan en lille vase ting.
Og der har jeg bare fået købt den her. Og ja, det minder mig sådan om noget kinesisk, synes jeg, fordi det ligner sådan nogle kinesiske tegn, der er på. Og ja, jeg synes bare, den er mega sød, så den købte jeg. Og så har jeg fået købt en til, som også koster 2,5. Og det er sådan en her blå en, sådan lidt krystalagtig, synes jeg. Og den er sådan lidt høj i det, og sådan mega, mega pæn. Og ja, jeg er sindssygt glad for den her. Den er bare mega pæn, synes jeg. Så ja. Og den sidste jeg har, af de her glas, jeg har købt, der har jeg købt den her, og den virker meget sådan skrøbelig. Jeg kan mærke, hvis jeg begynder sådan at trykke for hårdt, så knækker det simpelthen. Og det ligner sådan lidt en blomst, jeg ved ikke hvorfor. Det ligner bare en blomst eller sådan noget. Så. Men ja, den er jeg virkelig også glad for, og den koster også 2,5, så ja. Og så har jeg så også puttet nogle lys i, som dufter af mandeparfume. Det aller sidste, jeg har med i det her haul, det er sådan en lille dåse her, jeg købt i en genbrug ved Vadum. Og jeg synes bare, den var mega sådan retroagtigt, og så er den også bare mega pæn og sådan noget. Og så er det bare sådan en flaske nede, som er bare mega pæn, synes jeg. Og så står der så Original Science 1969. Og fin lakrids. Har der været lakrids i den her? Der står Fine Liquor. Jeg ved ikke om liquor, det er sådan en lakrids. Det har jeg bare hørt om. Ja, den er jeg sindssygt glad for. Og den kostede 5 kroner, mener jeg nok, det var, så den, det er jo så billigt, synes jeg. Så den er også bare sindssygt. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det her haul. Ja, og så må I alle sammen have en mega, mega god sommerferie. Jeg glæder mig sindssygt meget til at få sommerferie. Og ligesom komme i 9. klasse og sådan noget. Det var sådan helt mærkeligt at tænke på, at jeg skal i 9. klasse efter sommerferien. Det synes jeg bare sådan er mega mærkeligt sådan at tænke på. Men jeg håber, at I alle sammen får en mega dejlig sommerferie og kommer på en masse ferier og sådan noget. Og så, ja. Så håber jeg bare, at I kunne lide den her video. Og så ses vi jo selvfølgelig med næste video. Hej hej. Mwah.